Kehinde. TOSIN KEHINDE'S lukker med lidt af kirsebæren scoring her til sidst. Spider-Man's control and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts. Some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Og det Koblin lægger til rette til Kehinde! Med kurs direkte mod kroppen. Han har guldkampen, og 10 år siden vinder jeg. Her Kehinde løfter bolden med, og i dag til Randers! TOSIN KEHINDE'S! Bliver stærkt, Garben chippet ind. Og det her ser ud som Carl, den har han styr på. Altså godt ned, han får vendt rundt, og det er super godt chippet ind. Og følger den til dørs. Det er Mathias Greve, der spiller det fremragende af sidst. Det der, det er så godt lavet. Og holde fokus og kunne sætte det lille mål efter. Ah, det er fræk lavet. Ankersen vender ikke med det samme, og så er kæmpe muligheder, og det er også godt hældet ind. Igen godt sat op over Ankersen. Den her gang rammer han til Kehinde, der også kommer hånd i her. Fantastisk scoring. En omstilling. De holder farten fremad. Det var egentlig niveau senest, da de tabte FC Midtjylland. Hinde, han laver mange overvejde. Stefan O'Day, Trier, Hinde left. Den vending, Marksen. Der var bolden her. Kehinde, god fart og stor chance. Kan bare have med også. Blokeret lige til sidst. Men også, han er så god til at opsnappe boldene. Det var tredje bolderåbning, han lavede her. Rubinning er Kehinde. Under Bundgaard. Kehinde. Den her gang går han selv ind og skaber en vinkel. Løfter den ind mod O'Day, der ikke kan få fat i den. Den er stor, den chance her. Den er kæmpestor. Over for Tobi, og Anders spiller rundt. Kehinde indlæg over mod Kamara! Så får de Randers! Kommer så Vistrati, glemmer det, så vi ser på titling. Vistrati, så åbner det sig for Randers. Kehinde flyder af det fremragende, han bliver på benene. TOSIN KEHINDE'S, så er der muligheder i feltet her. Kehinde har plads. Flat indlæg. Der burde det jo være blevet 0-3. 367 tilskuere. Faktisk næsten lige så mange som for 16 dage siden. Hvor der var lagt lidt hype på kampen mod Vejle. Vi prøvede at nå de 10.000. Ja, det er et særdeles flot tal. Og med vores EUB. Alle sammen en ting er, at der kommer 12.000 på FC København. Det her, og det kan ikke komme til. Det kan ikke, kan! Vistrati! Og så får han rettet op. Jeg tror, at det er en misforståelse, kan jeg lige sige, at jeg er opvisende.
Men godt sparket ind, klinisk afslutning, og lidt op og stå. De advarsler vi op på indtil videre. Kehinde. Kehinde ind i boksen. Vi var smart nu. Vi er rigtig vel rundt. Randers FC. Kehinde kræver tæt på hinanden nu. Det er et herligt bandespil. Kehinde. Og det bliver styret i mål af Kamara. Og umiddelbart er der ikke offside. Indlægget er også fint. Af. Kehinde, også med hurtige fødder. Stadig Kehinde. Afslutningen med venstre, det er kort aftræk. Og er lige ved, men også kun lige ved. Så kan vi nedtakke det opgør på Viaplay. Vi så lige Lars Friis. Vindede før stort tal. Det bekymrer, tolker jeg, med den fysiske træner, Javier Arjenjo. Jeg ved ikke, om der er nogen, der slider lidt med noget derinde. Jo, vinderbille. Og med adgang til European Conference League. Så det halmstrå er der altså. Også, hvis ikke det lykkes, at blive nummer 4. Ken Nielsens mesterværker. Der forvandler ham fra at være divisionsspiller til at være årets spiller i Silkeborg. 2001. Marksen igen. Kehinde, med lækkerier. Berg Jonsen.